Jeg erklærer hermed eksamen for afsluttet. HS, det slut nu. Gjort det længe, bliver glemt nu. Fuck 12-tallere, bliv kendt nu. Gjort det til slut, du er droppet ud. De fanger ikke vores stavs, men i stedet vores snavs. Væben blev tømt, men ingen blev dømt. Corona kom, og hjernen blev tom. Eksamen er slut, vi takker for nu. Har lavet mange fejl, men vi krydser en vej. Netto fik spat, vi vil bare have rabat. Fuck at være parat, vi går uden i det snart. Ringer i 18, så popper vi fiatten. Kende knokler hårdt, finder ikke, så han går hårdt ind. Altid lån som hopper, forlader timen før tid. Vi vil bare lade sædler, vil lave penge for alting. Fuck at have en falsk, men vi fucker med hinanden. Vi stopper nu, men minderne vil altid være hos os. Hos os. Vi ved jo, I vil savne os. Vi går ud, har det fedt, drikker tit, leger lidt og fucksnit, fucksnit, fucksnit. For nu er vi færdige og tager jer på nye eventyr. Så fortæl os, hvad som vi skal gøre for at få en fremtid. Nina årgang er de bedste, og dem kan ingen teste, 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 Nina. Nina årgang er de bedste, og dem kan ingen teske, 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 Yeah, Victor, han drømte om at blive rig, men i stedet ramte han ånden Hvis vi bare kunne tage os sammen, samlet skrald, ruttet op som Morten. Ikke gik af mig og fik et chok. Med corona fucket op, og lige så du stener. Men du er alligevel ener. Så fortæl os, hvad som vi skal gøre, for vi kan få den i smart, baby. Nina, Nina årgang er de bedste. Dem kan ingen teste, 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 Nina. Nina årgang er de bedste. Dem kan ingen teske, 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 Jesper sagde, I burde slappe af. For Lotte hun er illoyal, og Lasse han er ikke normal. Jeg sagde, Jesper sagde, I burde slappe af. For Finn han er optimal, og Christoffer han er minimal. Jo, årgang 2012, årgang 2012, årgang 2012. Vi drikker for meget alkohol. Årgang 2012, årgang 2012, årgang 2012, for nu skal vi ud og bare holde. Vunder op om morgen, ubesvaret opkald på mobiltelefon. Nummer du ringer til er optaget. Velkommen til voicemail. Indtag din besked efter tonen. Ja, Lotte Dennis. Hvad fanden er I, mand? Det er sidste skoledag, I skal være nu. Vær nu.